Ja. Specielt diamonds, jeg har. Det bliver fundet diamonds, så laver jeg om til diamondsklodser. Plus jeg går hernede. Der har været en rigtig slot før. Det kan jeg godt sige, der på se. Nej, hvor har jeg mit diamonds hen? Gemt. Jeg ved godt, hvor det er. Men du er ikke kommet på min. Jeg bor dem. Du kan besøge mig, hvis det er henne i Danmark. Bøgedalen nummer 13. Det er væltet med. Hvis du ser noget sten, der er væltet sådan små stykker, så er det mig. Og hvis du står 1, 3. Det er det. Og se. Og så kan du skrive spille Minecraft sammen. Plus jeg har alt det her. Hey, det er diamond. Ej, og se. Det der, det er diamonds. Det der. Alt det der, og det ved jeg godt med. Og det er en jernklods. Plus, jeg ved godt, så mærkeligt hvorfor. Det ligner bobler, ikke? Det ligner kraftigt bobler. Men jeg ved ikke, hvorfor det ligner her på min tablet. Nå, men lige meget. Så ser jeg altså, at vi skal zombie. Hvor er der ikke sådan en zombie, når vi skal til zombie til det? Så går vi ned. Det er helt diamond. Jeg har masser af diamond. På selv jeg har diamond-rustning. Diamond-rustning. Hvad det jeg skulle have? Jo, det her jeg skulle have. Prøv lige vent nu lidt. Jeg skal lige. Ja, jeg skulle lige. Vi laver næste gang. Vi skal bare lige du ved. Lad os ski her. Vi skulle lige ski her. Vi skulle lige ski herude. Okay, jeg skal lige ski først. Jeg skal lige sove. Så vi skal komme ind i mit hus, ikke? Så gør man simpelthen over vandet her. Hop nu her i hul. Jeg ved godt, det er svært, men det er meget sindssygt. Så hopper man op, hopper man ned. Man kan sætte den der, man kan sætte den der hul og gå ned. Eller man kan sætte den her. Og så der er det mine ting, og der kan man gå op, og der kan man kiste. Det er det min hemmelige kiste der. Der er ikke alle, der kan finde den. Skal vi lige sådan her. Skal vi lige sådan her. Bare sådan ingen ved det. Nu er der ingen, der kan komme ind og stjæle noget, så de ved det. Og nu lukker vi for i dag. Og så har vi ikke mere klods. Kæft, det var irriterende.